Er der nogen, der har lyst til at spørge om noget? Jeg vil spørge om det. Det er ADHD eller ADS? ADS. Ja. Og hvordan opdager man det? Ja, men det er jo også... Altså, det er jo de stille piger. De stille, indadvendte piger, som ikke gør ordentlige fremskridt. Hvor man ikke kan finde ud af det, hvis man ikke taler med dem. Er det dem, som måske senere hen bliver borderline, eller som man kan... Det behøver ikke at være et borderline. En borderline, det er en, hvor man ligesom mærker, at personligheden skifter en lille smule og går over i det lidt, skal vi sige, hvor man mærker skrøbeligheden meget, meget tydeligt, og så kan de stige tilbage, og i og for sig komme til næsten til at opleve dem helt normale, og så kan man mærke, at de svinger imellem en overordentlig skrøbelighed i deres personlighed. Jeg vil sige, det er ikke det samme. Borderline er en diagnose, man skal være forsigtig med. Den har ikke så god en prognose, kan man sige. Ja. De der forskellige syndromer, eller hvad man kan kalde dem, ADHD og så videre, er det stigende? Er hyppigheden stigende? Altså, det er nok stigende. Vi er også bedre til at diagnostisere dem. Og i og med, at de... hvis man siger, det hænger lidt sammen, ikke? For hvis du ikke bygger så meget op af de der værdier, der gør et menneske stærk, så har du ikke den robusthed. Og så sker der også det, at mennesker, hvis to mennesker mødes med en sensitiv konstitution, så får de arveligt. Så får man også børn med en sensitiv konstitution. Og så bliver der måske også på den måde flere af dem, ikke også? Og så gør samfundet jo det, at de fanger dem, de bliver marginaliseret, fordi de får det pres, hvis du ikke kan beskytte dem imod alle de mange sansindtryk og alle de der ting, som faktisk er gift for dem, så eskalerer det også. Jeg tror, det er blevet hyppigere. Vi er bedre til at diagnostisere det. Vi er dårligere til at skabe værdier, som de kan overkomme tilværelsen med, når de nu er sarte og sårbare. Det er egentlig det. Nu, der var en fjerde ting, det glemte jeg lige. Ja, det tror jeg. Og jeg tror, det er en trussel, kan man sige, mod samfundet som sådan. For det går, mange af dem kommer sig og bliver bedre, når de bliver en 13-14 år. Men mange voksne har det stadigvæk. Og de får ingen hjælp jo. Og det er arveligt. Noget af det, ikke alt sammen. Men det sendes videre, så det er en stor problem. Kunne du sige lidt om Medicinerer det jo med den her Ritalin, og det er jo, nu kan jeg ikke lige undersøge det sidste, hvor mange der får Ritalin i Danmark, men det er kolossalt mange børn, der får Ritalin. Og Ritalin virker på nogen, så de fra næsten ikke at kunne koncentrere sig om noget som helst, næsten ikke at kunne være mennesker, så pludselig kan det fungere. Ritalin virker kun fra det øjeblik, du tager det, til det øjeblik, det er færdigt med at virke. Så det skaber ikke afhængighed. Så hvis man holder op, så holder man op. Så det er man er fri fra afhængigheden af det. Så det er ikke vanedannende eller noget i den stil. Så man kan bare holde op med det igen. Men det gør man jo ikke. Fordi når man nu får Ritalin, hvad er det så, der skal til for at få dig til at holde op med Ritalinen igen? Hvis du er i tvivl om, det virker, holder du så op? Laver du en prøveperiode, hvor du holder op? Det er svært. Så der er mange, der har Ritalin, efter min mening, som ikke behøver det. Og det gør jo så, når man lægger sådan et eller andet psykofarmaka-lignende stof hen over personen, så får de en barriere imellem dette, at de tænker og handler og føler. Der bliver ligesom en afstand. Og det er jo præcis det, der modner mennesket, det er, at de både kan tænke, og de kan føle, de kan handle i en sammenhængende strøm. Og der er jo, man lægger det jo noget ind over det der, så det har en konsekvens. Men for de få børn, hvor det bliver livet i modsætning til et ikke-liv, de skal selvfølgelig have deres Ritalin, men det er ikke nær så mange som dem, der får det. Og det er ingen problemer at trappe dem ud. Man skal bare have mod til at trappe dem ud. Man kan prøve, men man skal sørge for at trappe dem ud. Og så har jeg der bivirkninger ved Ritalin, og der findes 3-4 forskellige præparater, så man skal sørge for at have mod til at vælge det rigtige præparat med mindst mulige bivirkninger. Ja,
Men altså, det var måske lidt for meget detaljeret svar, ikke? Ja. Ja. Jeg tænker på det store sukkerforbrug, som der er blandt børn. Ja. Kan det have nogen indflydelse? Det store sukkerforbrug? Ja. Altså, det... Kan det skabe en ubalance, som... Ja, altså, nu sidder der jo mange fra mennesker her, som netop kommer fra Rudolf Steiner skoleverden og børnehaveverden. Og jeg tror, at de fleste her er sig bevidste om det med sukkerrusen. Det er også noget, man skal blive bevidst om. Har jeg en sukkerrus? Nu har jeg lige taget med en ordentlig stykke kage. Men hvornår er det nu lige, man, hvad sker der, når man tager en stor portion sukker? Altså, man, det gør jo lige sådan, ikke? Og vi kan jo godt kompensere for det, for vi kan jo mærke, hov, og så lukker man lige, så samler man sig lige, så holder man sig lige. Men det sarte barn, de flyver bare ud, ikke? Så der er jo virkelig børn, som ikke tåler sukker. Næsten ikke tåler sukker. Omkring vilje gifte, så er der også tilsætningsstoffer. Ja. Hvad siger du for et stof? Tilsætningsstoffer. Tilsætningsstoffer, og i massevis. Og de sarte børn, de tåler ikke tilsætningsstofferne. Så hvis man har et sart barn, så skal man bevidst lave en kost, som er helt fri for tilsætningsstoffer. De kører helt op. Og det er jo klart, det gør man på sådan et sted som Marietta, men det bør man også gøre i alle hjem med sådan nogle sarte børn. De bør ikke have tilsætningsstoffer, og det kan heldigvis lade sig gøre i dag. Det kræver noget af forældrene jo. Ja. Det kan det jo selvfølgelig. Nu har jeg jo ikke talt om homeopati i aften. Man kan jo gøre mange ting for, men så skal man ind og se på en lidt anden måde på mennesket. Hvad er det for et indre organ, som er særlig følsomt? Og det skal man have øje for. Man kan ikke lave en standardbehandling for sådan noget som det her. Ligesom til forkølelse, så tager man bare sådan og sådan. Altså sådan nogle standardbehandlinger, det går jeg ikke ind for. Man er nødt til at blive set af en, som har forstand på det, og man er nødt til at have det ordineret, og det tager en vis tid, og så holder man op igen. Det der med bare at øse ud med homeopatisk medicin, det er en dårlig vane. Men vi har det jo med, at vi kommer til at bruge for meget af det, vi synes er godt. Ja, så det er egentlig mit svar på det. Det kan ikke løse alle problemer, det skal gøres med stor omhu. Ja. Ja. Man kan for eksempel, hvis det er, nu kommer jo ind på noget lægeligt, men man taler om forskellige organer, bærer forskellige, forskellige følelser og forskellige sunde livskræfter i sig. Og nyrerne, nu taler jeg bare helt symbolsk, skal stige fra tankeverdenen og ind i symbolverdenen. Hvis man har denne, tænker sig, at nyrerne, det er en form for skål, og i den skål, den spejler. Det er ikke den der helt almindelige spejl, som når vi ser os selv i et spejl på væggen, et sølvspejl, for den er egentlig ligesom et kobberspejl. Det giver en varm glød. Der er noget, der skinner ned på den der skål, og det er egentlig den lysstråle, den kraft, der kommer fra hjertet, der går ned og rammer i den her bærekraft i mennesket. Og så stråler den tilbage. Hvis den stråler for meget tilbage, så har man egentlig symptomet på for højt blodtryk. Det får børn jo ikke. Men så kan det stråle for meget tilbage, og så får de jo en hyperaktivitet. Men det kan også stråle for lidt tilbage, så det i og for sig er fordæmpet. Der er ikke balance imellem det, som stråler ud, og det, som tager imod og sender tilbage. Det er bare sådan et eksempel på, hvordan man tænker som læge, homeopatisk læge. Ja, det er en lidt anden tankegang. Ja. Ja. Når de bliver diagnostiseret, så er det fordi vi i samfundet tænker på en bestemt måde. Og hvis vi ikke gør det, så kan vi jo ikke sende det et bestemt sted hen og få udløst en pose penge. Det er faktisk det. Denne måde, vi er nødt til at have ekstra penge på, det provokerer og gør det forværre det, at man er nødt til at sætte diagnoser på børn.
jeg kan ikke løse problemet. Jeg kan ikke selv komme med en løsning på problemet. Men man kan godt have en eller anden ADHD, siger, det er de her symptomer, og det skal vi have så og så mange støttetimer til. For eksempel 8 timer om ugen eller 10 timer om ugen. Men det falder inden for det begreb, vi kalder et sårbart, sensitivt menneske, og det er trods sårbarheden inden for normalområdet. Det er jo en holdning. Den holdning kan vi jo bare give os selv, hvis vi vil have den. Det bestemmer vi jo selv. Så det, du kunne ønske dig, det var det her med, at man kan sige, gør det til, putter den gruppe børn i en større... Ja, jeg vil gerne have udvidet normalområdet og sige, det er en afvigende udviklingsforstyrrende, men afvigende adfærd. Men det er ikke en diagnose, der skal følge dem et helt liv. Hvorfor? Nej, man bliver ikke handicappet af det. Nej, man skal forstå det her. Og det er jo måden, vi samler tingene på, eller vi skiller det ud på. Ikke? Vi skiller det ud fra normalområdet, så bliver det 8%, der er uden for normalområdet. Og hvordan er det nu at være et af den slags børn? Det er mange. Ja. Men det er jo populært, de skal øve sig at sige, jeg er ADHD, jeg arbejder med almindelige børn her, og har nogle venner, som har ADHD, altså børnene, som er diagnostiseret. Ja. Og de siger det, når det kommer ud. Nej, jeg vil ikke have en cola, fordi jeg er det hårde, det barn. Ja. Og det bliver ligesom helt. Det bliver ligesom lidt populært. Og, ja. Sådan ja. Det bliver accepteret. Ja, det bliver accepteret. Ja. Sådan, det er ligesom mode, eller... Jeg ved ikke, at det er mode, men det nej. Er udelæggende, og det er så mange, som får den diagnose. Ja. Ja, det var først dig, og så, ja. Nu er der talt om, at det er entropotopiske menneskebilde der, og det er lidt som bærer igennem i skolen, og børn i skolen. Og der er også bare andre ting i skolerne, i starten af skolerne, som er brugt til det kunstiske og det andre ting, som er godt for de her børn. Men det er jo mit indtryk af, at der ikke er nogen steder på nogle skoler, de ligesom tager sig af. Altså, at man har tilbud til sådan nogle sårbare børn. Det er tværtimod, at det er sådan, at de ikke kan rundes i samskolen, faktisk. De kommer jo derfra på alt et andet sted hen. Og det er jo, skam. Tror du, det er rigtigt, eller er der i realiteten temmelig mange af den slags børn? For hver gang der er 20 børn, så er der 4 eller 5 med sådan et problem. Det tror jeg. Ja, men jeg tror også, at der er mange i stejlskolen, som har det her problem. Ja. Som bliver rummet i virkeligheden. Ikke? Det er til en vis grænse, og det kommer jo også an på lægerne, for eksempel. Den læger, den er i den klasse. Men der er også eksempler ikke flere eksempler på børn, der kommer fra stejlskolen, som kan være ja. Men hvis man nu skulle lave sig en vision for, hvordan skulle det være i fremtiden? Fordi de skal jo være der, de børn, ikke også? Ja, det er mere, fordi... Ja. Altså, vi kan bytte noget af stangskolen, ligesom sender livet videre. Det er jo også ligesom og ikke vil tage sig af et samfundsproblem. Men det tror jeg godt, stangskolerne ville kunne, hvis de fik den rigtige... hvad skal vi sige, de lærte noget mere i deres uddannelse, gik på nogle flere kurser... og kunne gennemskue det, eller fik hjælp til at gennemskue det med noget rådgivning. Men så skal de jo stadigvæk, der være nogle mennesker, som har den viden, at de kan gå ind, og nogle af de timer, der så bliver givet til specialundervisning, det skal være mennesker, der har den rigtige uddannelse, som matcher Steiner-lærernes tankegang, og som kan gå ind og tage sig specielt af de børn i klassen. Der er i en af skolerne i Norge, hvor jeg kommer ret meget i Norge, der er en af skolerne der, Hedemarksskolen, der har de en skole med de her 300 børn, og så har de børn i klasserne, som er det, jeg kalder sensitive, sårbare børn, og så har de også en specialskole, som har nogle fysiske rammer for sig selv. Det er set med mine øjne idealet. Ja. Men det skal man skal jo have en vision, før man bevæger sig derhen af.
Men der er jo nogen som være nogen pædagoger eller lærere, som har en særlig indsigt, og som går ind og sørger for at være behjælpelige i klassen, for det ikke går ud over de andre børn. Det bliver man også nødt til at tage hensyn til. Så vi mangler at gøre noget, synes jeg, inden for den verden. Vi kan gøre meget mere, end vi gør. Men vi kan ikke bare gøre det på nuværende tidspunkt, hva'? I den skole, er der så også en høj klasseprocent? Ja, der er 20, 22, 25 børn, og så er der fire, for eksempel, sensitive børn i hver klasse. Og her har vi jo 34 børn. Åh ja, ja. Så store klasseprocent er der? Altså ikke lige den skole der, nej. Det er også det, der er sensitive børn, der er i skole. Ja, men så kan man jo overveje, hvis man vil også være en skole for nogle af de børn, så må man have nogen, som man skal have økonomi til, at der kan komme nogen ind, som har forstand på det. De børn har hver en specialpædagog af de fire børn der, som er der et vist antal timer, ikke? Og læreren har så hele gruppen, ikke? Og så ikke flere, end det kan lade sig gøre. Det er en integreret tankegang, og så der har man så den der inklusionstankegang, og alligevel er der en specialafdeling for dem, som ikke kan tilpasse sig det. Hvorfor skulle vi ikke have den vision, at det ville vi gerne gøre? Vi skal have visionen, før vi kan gøre noget. Kommer den så også ud til standardlærerne i Danmark, som du fortæller, det ville være en god idé? Ja, det ville være en god idé. Nu ser jeg det jo fra min vinkel, ikke? Jeg kan se, hvad der mangler. Jamen, jeg ser det også fra din vinkel, ja. Fra min egen vinkel. Ja, og jeg tror da, at hvis vi bliver enige om, det er det, vi vil, jamen så skaber man en tankegang, en vision for det, så langsomt bevæger man sig derhen, hvor man gerne vil hen. Så kommer økonomi og alle de andre ting, hvis man gør det ordentligt. Men man skal først ville det. Man skal først se billedet for sig. Og jeg tror ikke, at Steiner-skolerne kan stå helt alene. Vi må se det fra fremover sådan, der er en mismængde børn. Nogle få af dem, de har virkelig behov for et specialtilbud. Så er der dem, som er ganske mange, de har behov for at få en pædagogik inde i den almindelige Steiner-skole, og så er det alle de almindelige børn. Og det er én helhed nu. I gamle dage kunne man specialisere sig i det, eller specialisere sig i det. Det kan man ikke mere. Det er en helhed, man skal tænke det som en helhed. Ellers så tror jeg, det kommer ikke til at fungere. Og det er jo selvfølgelig noget godt, hvis også Steiner-skolerne kan se på den samme måde som mig. Ja, hvem var det? Det var først dig. Ja. Det var lidt det samme, det her med, om du holder foredrag på skoler, fordi det er jo sådan en viden, altså sådan som jeg ser, jeg er ikke skolelærer, men sådan som jeg ser det i min drengs klasse i hvert fald. På skole, så er der nogle skoler og nogle klasser, hvor der er flere børn, sensitive børn, og så er der nogle, hvor der ikke er så mange. Ja. Og de klasser, hvor der er mange, de kæmper vi i kamp. Ja. Og det kan faktisk gå lang tid, inden de får den her udredning. Ja. Fordi de ved, at de faktisk har været i børnehaven. Ja. Men de kan ikke bruge den viden i børnehaven, fordi skolen har andre måder at se tingene på en anden definition. Så de skal selv igennem det også. Og inden der er gået de der 2-3 år, det er for lang tid. Det er for lang tid. Det ødelægger for meget, også før. Så det handler rigtig meget om, måske ikke så meget økonomi, fordi vi bruger rigtig meget økonomi på det forvejen. Det er måske mere en måde at kigge på tingene på. Ja, det tror jeg også. Hjælperejsehold, ikke? Altså, ja. Du pludselig stod i skolen og havde massivt problem, når man så i 3 måneder, så prøvede vi at fokusere på, hvad vi skal gøre i den her klasse. Ja. Det ville være meget bedre, end at skulle bruge en PPR og udredningen på 3 eller 4 børn. Det koster jo også kassen. Altså, det kan jo, ja, men det er jo ikke noget vej med en PPR's udredning. Nej, men så skal man også lige kunne snakke deres sprog. Det skal man også kunne. Det kan man også roligt lære, ikke også? Jo, men det er systemet i det der, så får vi den her diagnose, og så gør vi sådan her, fordi vi klarer det, og så gør vi sådan, og sådan, og nej, du har også en halv diagnose af den her, ikke? Man kan sagtens have en eller anden såkaldt etikette på sig for en udviklingsforstyrrelse, som varer i nogle år af ens liv. Få sine penge, og så markere over for samfundet, det er sådan, vi gør her hos os. Det er der jo ikke noget vejen for. Det er bare et spørgsmål om at melde det ud, jo. Jamen, jeg oplever også forældrenes billede. Altså, det bliver også, at jeg hører flere fælde sige, at jamen, mit barn har. Og så er det det. Det er derfor, han er så mærkelig. Og så er det bare sådan. Det synes jeg er lidt trist. Ikke? Forældrene har behov for en eller anden forklaring. Det kan man godt forstå. Hvis man har et barn, som gør noget, som er rigtig besværligt, så har de behov for en forklaring. Men det skal ikke stands dermed, at de får en forklaring. Det skal gå videre med at sige, og hvad er det så, vi gør?
Ikke? Og det skal skolen jo også hjælpe dem til, at de kan tænke videre. Det er også et spørgsmål om holdninger og muligheder. Skabe sig de muligheder. Jeg tror gerne, samfundet vil høre på, hvad vi siger, hvis vi bare kan stille op med nogle positive muligheder, som, som har en fornuftig virkning og en fornuftig samtale. Jeg tror, at de fleste i samfundet er positive over for det, hvis man kommer med et kvalificeret bud på, hvad man synes, man det er klogt at gøre. Det tror jeg også. Ja, det tror jeg. Hvor ligger skolen? Den ligger ved Hamar. Hamar, det ligger ikke helt op ved Lillehammer, men 100 km syd for Lillehammer, ved Mjøsø der, på længere, lidt længere nede. Den skulle tage besøg. Ja. Jeg vil gerne skabe forbindelsen for dig, hvis det skal være, at du har lyst til det. Ja. Jeg kommer deroppe som en slags rådgiver for det sensitive barn og det handicappede barn. Ja. Så jeg er der, og jeg hjælper dem med det. Og jeg synes, de er bare super gode, så jeg elsker at hjælpe dem. Ja, nej, det var dig, Annette. Ja. Ja. Det kan være et kæmpe problem, eller rigtig, rigtig svært. Ja. Og spørgsmålet er, altså, om det kan klares, om det er nok med en mere uddannelse, at en person for eksempel skal stå der, eller om man ikke har brug for, at der måske er mere hjælp inde i klassen. Jo, det mener jeg også. Ja. Ja. Fordi, og så sidder man så selvfølgelig alligevel også med det der med, hvordan får man nok hjælp så, til at betale de mennesker. Altså, det tror jeg, at der er mange tegler, som har taget med. Fordi at min oplevelse er, at man skal tegle skolen, får tilbudt flere af de elever, som har problemerne, fordi at man får en opfattelse af, at der er noget hjælp og hjælp. Og det er der jo også, men ikke nok. Men det skal man jo også kunne argumentere sig frem til, ikke også? Ja. Altså, synes man skal lave sådan en slags rådgivnings, altså stå nogle personer sammen. Vi har jo snakket om det før, du og jeg, Annette, ikke også? Vi skal bare ikke kalde det rådgivning om ADHD, for det er for specifikt, men om sensitive, sårbare børn. Man samler sig nogle stykker og siger, vi gør os gode på det her område. Vi kan komme ud, og vi kan se på, vi kan hjælpe, vi kan føre dialog, og vi kan hjælpe med at evaluere. Man skal altid evaluere, hvad man gør. Og man skal kunne beskrive det, man gør, evaluerende. Altså selvbetragtende, om og så må sige. Ikke? Ellers kommer man ingen vegne. Så der kræver jo det samme af os, som samfundet også kræver, at man hele tiden har en plan, man evaluerer på den, man beskriver det, og man følger op på det, ikke også? Og det kræver jo, det er jo meget, det er meget arbejde. Men man kunne måske godt gøre det, at man kunne stille nogle mennesker til rådighed for et sådan hjælpesituation, ikke? Der er i hvert fald brug for det. Det tror jeg. Det tror jeg også. Ja. Og så er det spørgsmålet, hvordan man får det gjort, ikke? Altså, vi tænker på at gøre det. Og vi har snakket om det mange gange, ikke også? Ja. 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 Du nævnte, at du har et afslappet forhold til de elektroniske medier. Ja, det har jeg. Men mit spørgsmål er... Det er måske ikke så velkomment, men... Jo, gerne. Men mit spørgsmål er, virker for eksempel tv, virker det, hvis man indfører det meget tidligt, altså med meget små børn, virker det anderledes på den der gruppe af dem, du kalder de inden for de 8%? Virker det anderledes eller stærkere end på andre børn? Ja, men hvis man har et sårbart barn, altså nu mener jeg jo ikke, at børn skal se tv, men også som helst, de har lyst. Tværtimod, det er jo det, man skal sætte rammer om, ikke? Men de kan jo godt se en børnetime sammen med faren og moren, hvis det er god kvalitet, for eksempel, ikke? De små børn. Men hvis det nu er sådan en med en af de der sårbare børn,
så skal de måske have begrænset, mere begrænset adgang til det, end de robuste børn. Men så er der de børn, hvor vi siger, at de hyperaktive børn, de har det så en fordel af det på nogle områder, fordi når de sidder foran en skærm, altså nu tænker jeg på skolebørn, de sidder foran en skærm, så holder det elektroniske medier dem fast. Det holder også os andre fast. Det er ikke det, at man kan jo faktisk sidde og skrive, og så ved man ikke engang, om man har bevæget sig. Jeg skriver jo også, det bliver jeg jo nødt til, ikke? Man kender ikke det, man sidder foran sådan en skærm og skriver, og så ved man ikke, hvornår man sidst har bevæget sine ben. Kan ikke godt det? Så sidder man faktisk der og er egentlig mere stivnet. Men hvis det nu er sådan, at man er hyperaktiv, så bringer det jo, vi stivner, og det kan vi godt holde til, så rejser vi os op og går rundt og har måske lidt ondt i benet eller ondt i ryggen, og det går over. Men sådan nogle børn, de får så måske ro i muskulaturen, og så kan de se ind i mediet, og så kan de koncentrere sig længere tid ad gangen. Og det bruger man simpelthen til deres undervisning. Og der bruger man det for at fastholde deres opmærksomhed. Og hvis det er gavnligt, så er det det, man gør, ikke? Det betyder jo ikke, at man behøver at overdrive det. Men i visse situationer er det en hjælp for dem. Og man sætter dem faktisk sådan, så de har en slags boks, de sidder inde i, og så lærer de nogle bestemte ting via kontakten med computeren. Det betyder ikke, at de skal sidde der hele tiden, men så lærer de det faktisk. Og så kan de gå ud og løbe og lege og lave noget andet bagefter. Hvorfor skulle man ikke benytte sig af det? Altså, ja, det skal være individuelt, hvad et barn kan tåle at bruge af en computer, bruge af computerspil eller hvad det nu kan være, og mobiler. Det skal være individuelt indrettet for det enkelte barn. Og nogen skal have det meget begrænset, ikke? Man kan også få det for stor antipati mod hele den der IT-verden, sådan så barnet bliver, ja. Vi har jo selv været sådan, dengang vi var unge og idealistiske, min mand og jeg. Jamen altså, ja. Så måtte de jo ikke se fjernsyn, vel? Til vores yngste, til vores ældste. Og så var han blevet 12 år, han havde stadigvæk ikke fjernsyn. Det var simpelthen så pinligt for ham. Men så kom der verdensmesterskaber i fodbold, ikke? Og så tænkte vi, det går altså ikke det her. Nu køber vi altså det her fjernsyn, ikke? Så vi har jo været nogen. Jeg har selv været med til at være nogle af de der frelste, som siger, at det må I bare ikke. Og det har vi ikke fået ros for vores børn bagefter. Det kan jeg godt sige dig. Men man bliver jo også sådan lidt overidealistisk, eller det har vi jo i hvert fald været, ikke? Ja. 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 Altså nu tænker jeg, jeg kan godt forstå, at det kommer det her, men altså folk, der ikke er bevidste om det, der ser børn med fjernsyn lige fra de kan sidde. De sidder før de er over. Ja. Og det er op til flere timer om dagen. Ja. Det er morgen. De fleste børn, men nu griner vi jo af det. Men hvis vi nu vil, i stedet for at sige, det er forbud mod fjernsyn, det er forbud mod sådan og sådan, du skal motionere, du må ikke drikke alkohol, du har forbud mod fjernsyn, og alle de her pegefingeren, ikke også? Det er bedre med højre hånd, den virker bedre for mig, fordi jeg har højre hånden, ikke? Men hvis man nu gør det, skubber man faktisk folk væk. Hvis man nu gør det omvendt, siger, hvad er det for nogle værdier, der er vigtige for dit barn? Så bygger man det ind i hverdagskulturen. Sundhedsfremmende pædagogik i hverdagskulturen. Det er det, som jeg prøver at stå for. Det kan godt være, at det virker lidt banalt på jer mange, som kommer fra Steiner-skolerne. Det gør det jo nok, fordi I står for det i forvejen. Men vi kan godt stå endnu mere for det. Vi kan godt være endnu mere tydelige omkring det. Det er nemlig positivt i hverdagskulturen. Så jeg forstår godt, når du siger, at man skal vende billedet, så de også får en indbørn. Altså, se kvaliteten af os og få tiden på den anden foran skærmen.
Nu spørger jeg dig, hvorfor ved dine forældre det ikke? At det er... Hvad værdier vi står for? Det er... dårlig information. Det er... en forestilling af, at de har det i virksomhedsplanen, men ikke gør det, og... Ja. Altså, det der er anderledes ved det, jeg siger, jeg har aldrig stillet mig op og talt om værdier på den måde før. Det er noget nyt for mig, at jeg gør det, og derfor vil jeg også gerne vide, om I synes, det er lidt for banalt. Men faktisk så tror jeg selv, at hvis vi præsenterer os selv med noget som værdier på den måde, vi gør, og vi gør det meget, meget tydeligt, men på en sød måde selvfølgelig, ikke? Så vi virkelig kan sige til folk, hvad vi står for, samtidig med, at vi har et mere dybt verdensbillede, så tror jeg, folk vil høre efter. Men vi siger det ikke tydeligt nok. Vi er ikke stand til at sige det tydeligt nok. Det tror godt, man kan sige det tydeligere, end vi gør det her, end vi har gjort hidtil. Hvorfor er det ikke? Og være stolt ved at skulle sige det. Ja. Hvorfor er det ikke det? Ja, hvorfor vi ikke er tydelige nok? Jamen, jeg tror bare, det er fordi, vi har vi gør det bare ikke. Og nu siger jeg, nu gør vi det. Altså, jeg oplever lidt, at det er bare et indtryk, jeg har, at i mange år i Steiner, der har det været det der mantra, at altså, vi skal tale deres sprog, og vi skal gøre som de andre. Men altså, og vi ikke også så stærke, synes jeg, til at opvinde vores egne forår. Det er forår, hvor men jeg har ikke sagt noget, som ikke kan siges til alle mennesker i dag. Det har jeg bevidst. Det har jeg ikke gjort. Det kan siges til alle det, jeg har sagt i dag. Men kunne jeg bare udfordre det synspunkt lidt? Men er det, jeg oplever bare, at det måske også kan det være lidt et problem? Altså, at hvad? Hvis man ikke har noget nyt at sige, så man bare siger det som alle andre, om man så må sige, så er der ikke noget... Hvad er det nye? Det nye, det er jo de gamle værdier, som man lægger stor vægt på og ser betydningen, virkelig for alvor ser betydningen af. Det er en holdning, der bærer. Altså, det er jo en diskussionssag, ikke altså? Men det tror jeg på. Så kan du sige, det er ikke noget nyt. Men hvor i ligger det nye i det, vi repræsenterer? Hvis man ser folks såkaldte virksomhedsplan, så er der ingen forskel på det, vi siger, vi står for. Og hvis man spørger, og jeg har jo haft steinerlærer på steinerskolerne i Norge, det er rigtig mange dygtige steinerskoler i Norge, de 33 skoler, og det er 5.000 børn, der går i steinerskole i Norge, ikke? De kan aldrig forklare, hvad de står for. Nu har jeg haft ledelseskurser med dem, en stor gruppe af de her lærere, og hver gang spørger man, hvad er det, I står for? Hvad er det, vi står for? Og det er jo noget, og så siger de det samme som alle mulige andre, og så har vi et eller andet dybere livssyn. Men de kan ikke formulere det. Nu prøver jeg så at formulere det. Jeg ved ikke, om den holder, men nu prøver jeg i hvert fald at gøre det. Jeg synes også, du gør det lidt. Ja. Men det er bare de her fora, hvor man skaber og danner nye idéer. Der er jo lidt der faktisk lige nu her. Men ellers så synes jeg ikke, det er så tydeligt på en eller anden måde inden for vores... Det er ikke nogen nye idéer. Hvis man nu ser inden for Steiner pædagogik og sådan. Jamen, hvor er det nye i Steiner pædagogikken? Altså kunsten og rytmen og alt det er jeg godt klar over. Ja. Jeg tror, at det nye inden for Steiner-pædagogikken kan være, at man skaber et af fortællerviternes vision. Ja. Altså, man mangler en vision, som hvad skal blive, som inkluderer for eksempel den der liste, hvor jeg skrev det her over. Altså, ja. At det er det, det handler om i virkeligheden. Ja. Altså, ja. Altså, så har man en vision, om vi vil gerne vise kærlighed, glæde, nærvær, ja. Og så videre og så videre. Og så skal de udmyndes i, sige, hvad betyder det? Ja, hvad betyder det i hverdagen? Hvad betyder det i hverdagen? Ja. Hvordan gør vi det i den daglige? Ja, daglige? Det skal det. Det er der, jeg tror, at i hvert fald af skoleverden, hvor jeg kommer fra, at der har man jo ikke, hvad skal man sige, bekvemmet sig til, hvis man siger den måde, at komme dertil og lave de visioner for det første. Og for det andet, så kan vi videre på, hvad skal man sige, på gammel damp. Som har så meget damp, så meget kraft i sig, at det stadig virker, kan man sige. Så man ikke rigtig har behov for at nytænke det med nye visioner og sådan noget. Nej, det tror jeg også, du har ret i. Men det er jo en af mange, tror jeg.
Det er sundhedsfremmende pædagogik i hverdagskulturen. Det er sådan et moderne ord at sige det med, ikke? Og vi skal kunne nogle af de der moderne ord, og det kan man sige, jamen det er jo bare noget gammelt noget, vi bruger, men vi bruger nogle ord, som folk kan forstå, ikke? Ja. Så vi definerer nogle af vores gamle værdier, som er meget vigtige. Vi siger dem tydeligt, vi siger dem højt, og vi siger dem også i et sprog, som andre kan. Så man både kan sige den ene og den anden slags sprogbrug, ikke også? Jeg er så sikker på, at vi bliver hørt. Ja. Vi har det også. Ja. Jeg har også søgt at arbejde i København på Rune. Ja. Så tager jeg noget højere, ja. Nogle måneder, og jeg læste masser af værdier. Og jeg tror, det var 100 instruktioner, jeg læste om. Alt det der, som stod der, det står også der. Ja. Men vi gør det på en, fordi vi tager det meget alvorligt, og fordi vi har det der en dybere dimension. Og er det ikke det, der er forskellen? Jeg tror, det er det, og man er bange for at sige det, og det er noget af det ordentlige. Ja, det må man bare sige. Man behøver ikke at sige det på mere end det område. Den indre kerne i hvert menneske, det kigger vi efter. Og så lad noget af alt det andet spirituelle, åndelige, det behøver vi ikke at stå og dele med dem som det aller første, vel? Ja. Men et eller andet, hvor man forklarer, når man synger skytsen, det er det, der er Jomfru Maria alle steder, og hvad hedder det, der hænger engle over det hele, og så lover. Men jeg har det, nu kan det også være, at man overdriver lidt i de børnehaver, ikke? Det kan det godt være. Men ja, altså, det ved jeg ikke. Altså, det er ikke det, jeg prøver at sige. Men på et plan, på det intellektuelle plan, der er der jo ingen engle, vel? Men på det sjældne plan, på det plan, hvor billeddannelsen er, på det intuitive plan, på det imaginative plan, der er der masser af billeder, og masser af engle, og masser af alt det andet. Det er bare forskellige niveauer at færdes på. Og vi vil gerne tale med de børn ud fra det mere billedlige sprog, og ikke så meget ud fra det intellektuelle. Det er da en god forklaring. Ja. Er det ikke det? Om den så flyver lidt rundt, eller lidt mere eller mindre. Og, jamen, det er også sandt. For du taler faktisk ikke til barnets intellekt. Du taler faktisk til barnets oplevelse af noget billedligt. Jeg er jo ikke vokset op i et antroposofisk hjem, men jeg havde et billede over min seng, hvor der stod en, det var ikke så stort et billede, det var sådan, og der var en barn, der stod på den yderste del af en lille bro, der gik ud i en sø, og så stod der sådan en engel ved siden af, og det lå jeg og kiggede på i min barndom, og syntes, det var så spændende. Ikke? Og den der fornemmelsen af beskyttelsen, den har jeg stadigvæk inde i mig. Så det taler ikke til mit intellekt, men det taler til, der er nogen, der beskytter dig, selvom du ikke kan se det, ikke? Så du kommer nok ikke ud for noget slemt, selvom du løber ud på broen, eller hvad man nu kan sige, ikke? Og det kan man da sagtens, det kan, tror jeg godt, du kan sige til et moderne menneske. Mm. Hvis vi tør sige det. Ja. Ja, hvis man tør. Ja. Og det tror jeg også, at specielt Der skal billeder på. Ja, der skal nogle billeder på. Ja, skal. Ja. Nå, kære venner, klokken er 10. Jeg synes ikke, det er værd at være tiden. Ja. Ja. Ja.